Hvad sker der da? Der sker jo det, at jeg kommer kørende ud på motorvejen sammen med dig, så lige pludselig så kan jeg mærke, at der sker et eller andet mærkeligt med motorcyklen. Og det... Ulykkerne er over os. Det må jeg nok sige. Der er nogen, der ikke vil have, at vi tager til Alperne. Ja, det er åbenbart. Er det vores hjælpeengel, eller hvad det hedder? Det kan godt være, at det er Baldur, der hjælper os. Ja. Der er måske noget forfærdeligt, hvis vi kommer derned. Der er i hvert fald sket det, at den kun kører på én cylinder. Den trækker kun på én cylinder, så jeg kunne kun køre sådan. Og det er sådan, det er så periodisk på én cylinder. Nogle gange så kommer den anden cylinder lige på, og så væk igen. Og det gør, at jeg så ikke kunne køre normalt. Altså, den kan ikke køre. Den trækker jo som en dovent æsel. Og så har vi kørt fra motorvejen herover på cykelstierne. Ja, ja, på cykelstierne. Og på i nødsporet, og jeg ved ikke hvad. Aldrig kørt så meget på cykelstier i nødsporet. Det er ikke så sjovt. Nu har jeg lige fået min cykel tilbage her i går. Ja. Og vi er på vej på vores livsferie. Livsferie. Det gør det med bedre. Med til de Alpen, og jeg har glædet mig til almdudler og milkachokolade, og nu er det bare, ja. Nu går tiden, og klokken er ved at være 2. Vi er kommet hen på det her autoværksted her, eller MC-værksted. Han har ikke tid til at hjælpe os, siger han. Men vi kan da måske låne lidt værktøj eller noget. Så må vi se, hvad der sker. Jeg tror ikke, vi når det. Jamen, vi er nødt til ligesom bare at ringe til dem og sige, at vi når det. Ja, vi må ringe til vores ØBB, hvor dem, som vi købte vores togbilletter fra, og afbestille. Ja. Fordi vi har nemlig købt afbestillingsforsikring, heldigvis. Lad os se at komme i gang. Jeg har været inde og kontakte dem, og der er en, der kommer ud nu, men okay. Jeg ved ikke, hvor meget han lige ved. Nej. Vi ved ikke noget. Det er uvist. Ved du hvad, du skal købe dig? Du skal købe dig en Triumph. En gammel Triumph Tiger? Ja. Kom på Mads. Vores redning. Vores evige og altid redning. MC Eventyr Redningstjeneste. Til tjeneste. Til tjeneste. Hej, goddag. Hvad er der sket? Jamen altså, den ene cylinder stod af. På en good old Honda. Ja, der var et eller andet usædvanligt, som der har gjort det. Ellers ville de jo køre. Så der må være et eller andet. Så den var bare lige pludselig, så kunne du mærke, der ikke var noget træk. Ja, ude på motorvejen. Og høre det vel også. Og jeg sagde til Christian, jeg kører ind i nødsporet. Kom, stop. Der er problemer med motoren. Vi kører ind i nødsporet. Lad os holde os inde. Så har vi så kørt af cykelstierne hele vejen herhen. Hvor hurtigt kunne du køre? Ja, det blev sådan lidt forskelligt. Nogle gange så tog den så fat i det der, den anden cylinder også. Nå. Den er skiftvis. Det er sådan en periodisk fejl. Ja. Men det meste af tiden kørte den bare på en cylinder, og det var sådan, kunne nærmest ikke køre på bakken nogle gange. Og sådan. Det var sådan, ej, ja. Det var helt skidt. Ja, det er ikke bare sådan, den gik fra 50 ned til 25 hest. Det var sådan, hold da op. Ja. Ja, det var da godt nok træls. Jamen, så må du låne min kværn jo. Ja, det er sgu da mega fedt. Ja, selvfølgelig. Altså, jeg skal jo ikke ud og køre. Jeg var jo i forvejen sådan lidt ked af, at bare skulle holde ned på gaden, mens jeg var på ferie og sådan noget der. Så det er da bedre, at den kommer ud og køre. Ja, jeg skal nok passe. Det er fandme også heldigt, at du ikke har taget på ferie endnu. Ja, det må man sige. Hvad skal I? Hvornår skal I det? Jamen, vi tager første sted i slutningen af ugen. Ja. Vi skal til Svendborgsund Camping. Åh, hvor hyggeligt. Ja, det kan være, vi tager det andet så også. Det låner mine forældres campingvogn, og så de kommer i Italien nu, så de kommer først her med weekend. Så ja, prøver vi det. Og Rune skal også på ferie. Han havde også camping. Ja, han skal til Plön. Plön. Tyskland. Plön. Ja. Godt. Men lad os komme til København. Ja, lad os komme til København. Allan, hvad laver du med en hammer? Jeg vil bryde min taske op, fordi at mekaniker, han skulle jo bruge nøglen, og der havde jeg glemt, at jeg havde min taskenøgle på også. Så, men jeg har fundet ud af, at de er rigtig lettere at få op lige her. Man kan bare lige slå den her metalhængsel herude. Så split. Split den her, bum, sådan der, med et søm og en hammer, og så hiver den ud, så er man videre. Så kan man åbne, sin taske på den måde. Sådan der, bum. Men altså, det er noget værre noget. Det er godt nok noget værre noget i dag, altså. Men
Christian, han er jo så ventet på mig nede ved, ja, Vordingborg er han nu. Tak for hjælpen, Mads. Det vil vi ikke gjort uden dig. Ja. God tur. Kør forsigtigt. Det skal jeg gøre. Det bliver fandme fedt. Ja. Høj, så. Altså, prøv at tænke, hvor anderledes det er nu i forhold til, hvad man havde forestillet sig i morges, ikke? Jo, fuldstændig. Får lige en ny motor, jeg kører på. Fuldstændig, mand. Jeg står og venter på Allan, og færgen til Alperne sejler der. Vi tager en anden færge, og vi ved ikke helt endnu, hvor den færge den sejler hen. Vi har snakket lidt om Mosel, vi har snakket lidt om Polen, vi har snakket lidt om Luxembourg, vi har snakket lidt om Schwarzwald, så vi ved ikke endnu helt præcis, hvad vi gør. Men lige nu der er Allan på vej ned gennem Sjælland for at mødes med mig hernede ved Rødby-færgen. Nu må vi se, hvad vi gør, når vi kommer over på den anden side. Over and out.